Jeg vil gerne forklare et spil, som hedder at gætte personer, eller hvem er jeg. Og det går ud på, at man sidder i partnerarbejde eller i små grupper. Og en af gruppen skal tænke på en kendt person, en person, som er i hvert fald kendt for de andre. Og de andre stiller spørgsmål. Og det er nogle lukkede spørgsmål, det vil sige, at den anden kun kan svare med ja eller nej på de spørgsmål. Og man kan beslutte sig i forvejen for, om man vil spørge altså direkte person, for eksempel, kommer du fra USA, eller om man spørger i tredje person ental, og man spørger, kommer personen fra USA. Når der er kommet 10 nej, så kan man sige, at man har tabt, hvis man har lyst til at spille det på den måde. Gætter man personen tidligere, så har man selvfølgelig vundet. Og spiller man det første gang i gruppen, på kurset, så er det måske en god idé, at læreren tænker på en person, og deltagerne skal gætte personen, så at alle har forstået, hvad spillet går ud på.